Hej Aarhus Bykirke. Glædelig jul. Vi hedder Josephat og Lea Mushemba, og vi bor her i Tønder. Vi har stiftet Mushemba Foundation både i Danmark og i Tanzania. Og vi rejser så til Tanzania 3 gange om året for at følge vores hjertebarn, som er Mushemba Foundation, men også Trinity-skolen. Hej Aarhus Bykirke. Glædelig jul. My name is Samson Mushemba. I am the chairperson of Mushemba Foundation in Tanzania. Our focus is to enable vulnerable children from poor families to access quality education as it is for children from better families. Hej, Aarhus Bykirke. Glædelig jul. Vi er meget glade, at i år I vil gerne støtte Mushemba Foundation, og jeres penge, som I skal samle ind, skal gå ubeskåret til Trinity School og hjælpe direkte til barn. Og de skal få mad, tøj, og skal også få skoleuniform og skolemateriale. Og vi siger tusind tak for den mulighed, I skal give til de barn. Og glædelig jul igen. Og rigtig god julekoncert. Tak. Hej.